god design, det der. Synes du ikke? Jo, mega nice. Ja, det er sygt, at den her del her, ikke også? Det er bare sådan... vi er på, Frederik, vi er på. Ja. Velkommen til det nye Soren Gear. Vi har taget chancen, og vi starter igen. Og denne gang, det bliver meget bedre. Det bliver meget bedre. Vi er klar, så jeg godt sige, til at give jer et voldsomt badass show. Ja, vi har ændret lidt på programmet, så det i mindre grad kommer til at handle om gear. Det, der kommer til at fylde størstedelen af vores program, er det, vi kalder Soren Gear. Det, vi kalder Soren Gear Challenge. Det går ud på, at I sender udfordringer ind til os, som vi skal klare, eller i hvert fald forsøge at klare. Det kan være alt mellem himmel og jord, og behøver ikke kun være fysiske challenge. Det kan også være ting som eksempelvis... Spis en bødt kanel. Eller løs den her ligning. Eller lav gourmetmad på en trangia. Altså alt mellem himmel og jord. Men i dag har vi dog planlagt noget andet. Men det kommer senere. Fordi programmet kommer nemlig ikke kun til at handle om challenges. Der kommer også noget, vi kalder for de 10 bud. Og ingen siger også, ved vi godt, vi har lavet det før, men altså... Det var lort. Ja, så det gør vi det igen. Altså, jeg mener, så gør vi noget igen. Ja, det er simpelthen gør det. Udover det, så kommer vores ven, der giver os tilbage fra Orlov. Og det er primært ham, der kommer til at snakke om gear. Så hvis I har nogle spørgsmål om noget gear, eller noget I gerne vil have sammenlignet, eller andet, så skriv til ham, så klarer han det for. Ja. Og så laver vi ellers det, I gerne vil se. Lige præcis. Og nu til dagens program. Der er en, der virkelig er ude at skide. Hva? Fuck. Hallo? Ja. Niels. Ja? Jeg er ret fucked lige nu. Hvorfor er det? Jeg har glemt toiletpapir. Nej, jeg har ikke sådan noget toiletpapir med. Fuck. Men Frederik, det der papir, hvor Tommy gav os, hvor der stod, at vi skulle vaske hænder, når vi lavede mad. Kan du huske det? Ja. Det kunne du vel bare bruge? Det er vel den eneste mulighed. Men, vi ses, Frederik. Ja. Dette bud virker vel næsten som et essentielt bud, men fordi Frederik og jeg selv har glemt noget så vigtigt, så følte vi altså bare, at det skulle stå øverst på listen. Ikke også? Altså, Ja. Det skal virke som en slags checkliste, så inden man tager på løb eller en tur, så kan man lige tjekke af, at man har det hele med. Og derfor mener vi også, at det her bud, det skal stå øverst på listen. ja. Og det er faktisk en sand historie. Frederik og jeg var engang på Stiø, det sådan noget, der ligger herude i nærheden. Og så havde vi glemt toiletpapir. Og det eneste vi havde, det var det her papir, hvor der sådan lige stod nogle vigtige regler om, at man skulle vaske hænder, man laver mad og sådan noget. Man må ikke tabe maden på jorden også. Det var ret ironisk. Så ja, Det krassede. ja, det gjorde det sikkert. Det er det første bud, det her. Det var så alt, vi havde for i dag. Håber
håber, I nåede det. Vi glæder os til næste gang. Vi glæder os rigtig meget til næste gang. Og for at vi kan lave det bedste show, så vil det være mega fedt, hvis I sender en masse challenges ind til os. Og i det hele taget skriver, hvis der er noget, vi kunne gøre bedre, eller ja, noget vi bare var dårlige til. Hvis vi ser mere af noget. Et eller andet. Altså alt, skriv til os. Vi elsker det. Men tak for en gang. Tak for den gang.